Hej og velkommen til. I dag skal vi passe køer. Og først så køber vi en kofarm, animal pens, og så har der cow pastry, large eller lille almindelig. Og den lille det er 50, og den store det er 200, og vi køber den til 200. Og får den her placeret. Sådan. Og så hopper vi lige ud, og så går vi lige en tur rundt om den, så jeg lige kan fortælle lidt. Her til første her, det er hvor de får foder. Og på hjørnet her, der kan man gå ind, og så kan man købe køer. Og man kan også købe køer ved at køre med en trailer. Og hvis man køber dem direkte her, så koster det selvfølgelig et lille gebyr, frem for hvis man henter dem selv. Og her, der putter vi vand i. Og rundt om hjørnet her, der er det jo til halm. Og så kommer der gylle her. Og manure her, eller møg. Så skal vi lige rundt om hjørnet her. Og herinde på hjørnet, der kommer der et afhentning af mælk. Så det første vi skal, det er selvfølgelig at skaffe nogle køer. Og jeg viser begge metoder. Vi går lige ind her. På den her. Og så open animal dialog. Og så køber vi, hvad skal vi tage for nogle i dag? Brown and white. Dem tager vi 5 af. Ej, vi tager 10. Sådan. Confirm. Og så har vi køret. Og så glemte jeg lige at vise noget. Det kan jeg lige vise en gang til. Hvis nu tager 10 mere her. Så kan I se hernede. Det koster et fee. Og det er for at få dem leveret simpelthen. Men går vi ind og går over og tager min traktor herover. Jeg har sat en vogn bagpå. Sådan. Og så kører vi simpelthen til Animal Dealer. Og køber nogle flere. Den her traktor her er så en skovl på os. Den viser jeg lige senere, hvad jeg skal bruge den til. Vi tager lige kortet frem her, så kan I se, at der står Animal Dealer derovre lidt ned i forhold til, hvor jeg er, og så lidt til venstre, der står der Animal Dealer. Og der kører man simpelthen bare hen, og så køber man sine køer. Så er vi ved at være her. Vi tager lige den alternative indgang. Og der er det igen Open Dialog. Og der kan du så købe alle dyr. Du kan se, der er grise og får og køer, og så er der så også hernede heste. Og vi tager dem der brown and white. Jeg ved ikke lige, hvor mange der kan være i traileren. Vi prøver lige. Nå, okay, det var 6 styks. Confirm. Og der ses, der er ingen fee. Så det sparer vi ved at hente dem selv. Så er det bare tilbage igen. Vi skal lige have bakket rundt. Vi har en skovl på, så det fylder lidt. Og jeg er ikke verdensmester til det her. Kortet væk. Og så kører vi tilbage igen og læser dem af. Og det foregår samme sted, som hvor jeg lige stod og købte. Så kører vi bare hen med traileren. Men det får vi lige at se. Lige om et øjeste blik. Vi nyder lige turen. Så kan vi begynde at se den derude i de fjerne. Oh, der var sgu noget, vi kørte over. Vi kører lige udenom her. Sådan. Ja, jeg kører lidt vildt ind imellem. Sådan er det. Vi skal fremad i bussen. Og jeg kører selv, så det skal nok gå. Se, så skal vi lige hen på siden her. Og kører vi ind her. Open dialog. Og så er det bare move. Og det klikker. Sådan, og confirm. Sådan, så går vi lige ind og kigger her. Så kan vi se, at der er en ko deroppe, men det er alle dyr. Og så kan vi se,
Produktivitet 0%. Hmm. Det var ikke så godt. Så kan vi se, hvad de skal bruge. De skal bruge noget vand, og de skal bruge noget halm, og de skal bruge noget total mixed radiation. Og det består selvfølgelig af noget hay, silage og græs. Og det skal vi så lige have lavet. Vi starter med at lave noget kofoder. Og så hopper jeg lige ud den her og går over her. Så skal I bare se, jeg har forberedt lidt. Jeg har kørt en trailer frem her med nogle baller på. Der er noget halm, noget hay eller hø og noget silage. Og dem kan du købe over i shoppen. Jeg kan godt lige vise dig, hvordan man kører lige den her hen, så hopper vi lige ind i shoppen, så jeg kan lige vise jer, hvor de er. Så kører jeg lige den her hen, sådan. Og så går vi lige ind i shoppen, og så kan I se her. Så jeg trykker på den der kassen. Så er der big bags, pallets og bales. Og der kan man købe dem alle sammen. Så sådan får du fat i dem. Så skal vi lige have en med en frontlæser på. Og den har vi her. Vi læser vognen af. Og så starter vi simpelthen med at tage en halmballe. Op med den. Og op i den her vogn. Den mixer simpelthen det her. Sådan. Ned med den. Tilbage igen. Så tager vi en silage. Og det er selvfølgelig ikke lige det nemmeste det her, men der findes sikkert også andre måder at gøre det på, men det her det er nok den billigste. Ned med dig. Åh, den skal lige drille lidt. Sådan. Og så er der en græsballe, vi skal have en høballe. Sådan. Haps med den. Den sidder ikke særlig godt fast, så det er et spørgsmål, om vi skal samle den op en gang til. Nej. Den blev der. Sådan. Og ned med den. Og så kan vi lige se, om vi får en af hver i. Så kan vi lige gå herover i traktoren og kigge. Så kan I godt se, at der er lidt. Der er to grønne og en rød. Så jeg putter en græsballe mere i. Og så er det lige før, det er tæt på, at den måde, det skal mixes på, den er perfekt. Jeg mener, den her 40-40. Og så 20. Altså 40% hvad hedder det? Ej, det hedder ikke 40-40. Nu skal jeg lige se, hvem vrøvler lidt. Det hedder vist. Altså, du tager en balle halm og to baller græs. Og ja, og så to baller ensilage. Så mener det passer. Ellers er det kun en balle græs. Det kan jeg ikke huske. Vi prøver lige at kigge her. Jo, så var den. Så hedder det 40. Nej, det passer ikke. Så hedder det 40, 30, 30. Sådan var det. Som det skal, så passer det. Det vil sige, at vi tager en balle. Halm. Og en balle silage og to baller græs. Så passer pengene. Så er det næsten perfekt. Og det giver vi så til dyrene. Skal I bare lige, den var der. Og så drejer vi lige rundt den sorte klap, der sidder der. Det er der, det kommer ud på siden. Så skal vi lige huske at turn on mixer. Sådan, det skal lige køre. Så det bliver blandet. Det er det vigtige, vi husker det, for ellers så bliver det ikke rigtigt. Sådan, så er det bare at læse af. Sådan. Så får de noget at spise. Men det er ikke det eneste, de skal have. De skal også have andre ting. Så jeg hopper ud af den her og går over og tager min den her traktor med frontlæseren på, og så skal jeg bruge en balle med halm. Fordi de skal også have noget halm at gå rundt i.
der har jeg sådan en spreder herovre. Oh, nu skal vi lige ramme. Den står herovre bag, hvis man lige viser den. Sådan. Den vogn, der står her, den røde lige fremme. Der putter vi den her i. Jeg skal lige lade op. Ned med dig. Ja, det der med at ramme dig, det er nok ikke lige det at være verdensmester til. Kom så. Nå. Det kan være, vi skal gøre noget andet. Sådan her. Og så ned på kanten. Og så bakker vi. Nå, det ville den sgu ikke ned ved. Selvfølgelig skal det drille, når jeg skal vise og optage. Det er typisk. Det kender I sikkert også godt, hvis I selv prøver at lave noget en gang imellem. Nå, vi prøver at se, om den er i. Så bakker jeg lige til. Det var den. Så kan I se her bagpå, der er der sådan en rød en. Jeg prøver lige at køre med den. Åh. Den der tip der. Sådan der. Der kan I se, den kører op og ned. Det er selvfølgelig der, hvor det kommer ud. Og det skulle om på den anden side. Så vi kører den her vej rundt. Så er vi nødt til at køre lidt ud i marken. Sådan, så rundt om hjørnet her. Lige så snart det kommer herhen, så kommer den. Se, straw. Så sparker vi noget halm ud til den. Så tror jeg, at ballen forsvinder, når vi er færdige. Godt, væk med den. Så mangler vi noget vand. Før vores køer, de har det godt. Nu skal vi lige forsigtigt her, for der er en kant. Sådan, og den min... Jeg har spændt en trailer efter min traktor her. Med. Den kan faktisk både vand og mælk. Og vand, det kan du jo tappe i nogle haner rundt omkring. Men du kan godt tappe det i søerne. Og hvis jeg lige tager kortet her, så kan I se, at der er en sø lige i min baghave. Og den skal jeg ikke eje for at kunne tage vand derfra. Så det er faktisk gratis. Hvor man ellers tager på vand henne her i Fellsbrunn, det har jeg faktisk ikke lige tjekket. Men når det ligger sådan lige her i baghaven, så er det jo heller ikke nødvendigt. Og når det slet ikke koster noget, så er det jo fuldstændig ligegyldigt. Så det er bare, man skal bare passe på med at køre for langt ned. Så man skal lige kun ned i vandkanten, så fylder vi traileren med noget vand. Og vi tager lige et par tusind liter. Og så kører vi igen. Og der kræver selvfølgelig, at man har en traktor, der kan trække lidt. Fordi at der er lige lidt stejlt her. Så man skal ikke bare tage en lille bitte traktor, og så tror man kan det. Fordi så kommer der aldrig nogen steder. Så vi kører tilbage med det. Væk med kortet igen. Sådan. Og de her køer her, de reproducerer jo også sig selv efter noget tid. Og de køer, dem kan man selvfølgelig sælge. Men de producerer jo mælk, og de producerer gylle, og de producerer møg. Så de laver jo faktisk rigtig mange ting. De kræver så også noget mere. Nu før har jeg lavet en video med sheep, altså med får. De kræver ikke så meget, men de laver jo heller ikke andet end uld. Så i med noget vand. Kører lige lidt tættere på. Så når den er tom, så skal vi lige se, om vi har husket det hele. Går vi ind i vores animal pen, så husker her, altså går ind i menuen, og så vælger du dyret. Så kan du se, den er water, den er rød, og det er straw også, og det er total mixed radiation også. Den er sådan lige lav nok, i forhold til, at vi har 16 køer. Så jeg skulle egentlig lige lave noget mere foder til dem. Og så... skal vi lige køre lidt med tiden, og så kan vi så se, at de laver de forskellige ting. Så jeg får lige fyldt lidt mere på.
Så er der ved at være rigtig godt fyldt op. Jeg er lige ved at tappe det sidste vand af. Så kan I se, at water den er grøn, og straw den er grøn. Total Mix Radiation, den er ikke helt grøn. Der skal rigtig meget i. Så kan du se, nedenunder Total Mixed Radiation, der står der haze, gråst og silage, og der står græs. Det vil sige, at man kan også fodre dem med de her tre forskellige ting, uden at have det mixet. Det giver bare ikke den største produktivitet. Og op i toppen, op under conditions, der kan I se cleanness. Cleanliness, det er, hvor rent det er inde ved køerne. Og det skal man også gøre noget ved. Nu har den så ikke kørt ret længe, og jeg kan også se, hvis I kigger over til den anden side, i midten faktisk, produktivitet, der står der reproduction rate, det er 75 timer og 15 minutter. Og det næste dyr kommer om 75 timer. Så kan man se, der er 30 liter manure, og der er 20 liter slurry, altså gylle, og der er 20 liter mælk. Hvis man så lige hopper ud og kører med tiden, så det kører lidt hurtigere her. Og så den her vogn her, den er til mælk, så den kører jeg om til mælken. Så kan jeg vi lige tabe det af på et tidspunkt. Og så har jeg, så kan I se her, der kommer der manure. Og der har jeg jo købt en traktor med en skovl på, den skal jeg lige have fundet. Hvor jeg har smidt den hen, den. Det var ikke den der. Så må det være den, der står heromme på hjørnet. Det er nok den her, yes. Og jeg spænder lige vognen af bagved af, og så kører vi lige ned, for jeg har faktisk købt den. En lille vogn, som vi kan smide manure i. Det kan man bruge til to ting. Altså, du kan sælge det, og så kan du sprede det ud på dine marker, når du har nok af det. Ja, det kræver en hel del af det. Det kan du også med gylden. Den kan du også sprede ud på dine marker, og du kan vist også sælge den. Jeg er ikke sikker på, at du kan sælge gylden, men jeg mener, du kan sælge manure. Men det kan vi faktisk slå op. Nu hælder vi lige noget i en vogn, og så kan vi se det der tegn for, hvordan det skal se ud. Og så kan vi gå ind og kigge, om det er noget, vi kan sælge. Og vi skal da køre ind den rigtige vej. Søren, du skal lære at køre ordentligt. Det bliver ikke i år. Og snapper vi den vogn der, og vi tager lige præsendingen af. Og så kører vi tilbage igen. Og tiden den kører, men vi kan også spole med den, så det går endnu hurtigere. Sådan der. Det kan vi lige så godt gøre, men så nu bliver det nat. Nu bliver det mørkt. Ja, det går hurtigt over igen. Jeg håber, I er med stadigvæk. Vi skal vist have lys på. Sådan. Så har vi kørt en klokke rundt. Så skulle der gerne være en masse derinde. Men det ser vi. Jeg slukker lige lys på traktoren igen. Det er jo ikke nødvendigt. Jeg skal huske at spare på strømmen. Sådan. Så kører vi rundt om hjørnet herhen, og så skulle det gerne være noget manure. Eller møg. Eller muk. Jeg ved ikke, hvad I kalder det. Se, der ligger en helt fin strive der. Af med vognen. Og så kører vi ind og skoven ned. Ikke så langt ned. Og vi skal lige ned, for vi kan se, hvad vi laver. Sådan. Yes, og det er sådan en, ja, det ligner sgu, ja, det vil jeg ikke sige højt, men det, I ved ikke godt, hvad jeg mener, hvad det ligner, den hvide klat dernede for enden af. Det ligner i hvert fald noget, der er, skulle have været i VC'et. Så har vi ikke sagt noget, vi ikke må. Ned i vognen med det, og så går vi lige herind og kigger, om det er noget, vi kan sælge. Det var det. Ikke. Det kan du ikke sælge. Ikke endnu i hvert fald. Der kan da godt være, at du kan købe en bygning eller et eller andet, så du kan sælge det. Jeg ved ikke, hvis du køber BGA'en, om du så kan sælge det, men det kan vi egentlig lige prøve. Vi går ud, og så går vi herind. Det var ikke der. Der. Og så over på kortet. Jeg mener, der er noget med, hvis man køber den her, så kan man faktisk sælge det. Det prøver vi lige. Yes. Og så skal vi herind igen. Ja, sku. Det kan man sælge der. Og der gylden kan du også sælge der. Så fandt vi ud af det. Så skal vi have hentet den næste vogn, fordi vi har jo noget gylde, vi kan tage af her. Nu kører vi lige den her væk. Nu har I set, hvordan man gør. Ej, det kunne godt være, I vidste i forvejen.
den stiller vi her. Så og husk nu, hvis der er et eller andet, siger, hvor har du, hvad hedder den, og hvor finder du den, eller hvordan har du gjort det, eller det, så husk endelig at spørge. Det er derfor, vi laver de her videoer. Så man kan blive klogere. Jeg har selv brugt tid på at kigge på engelske videoer. Ikke så meget her i Farming Simulator 19, fordi nu ved jeg det meste, men i 2015 og i 2017 af Farming Simulator, der brugte jeg meget nettet til at finde video med, hvordan gør man det, og hvordan gør man det her. I stedet for, at man skal prøve sig frem og købe en masse forkert. Det er lidt træls, hvis man ikke har voldsomt mange penge. Nu tager vi den rigtige vej ind. Og I kan jo se, at jeg har 6 millioner, men det er jo fordi, jeg har det der money cheat. Og det er for, at jeg kan købe nogle maskiner og vise jer, hvordan man gør. Men det er en af mine andre videoer derinde, hvor man kan se det. Så gå ind lige ind og kig. Der er ikke noget, jeg synes ikke, der er noget i vejen for, at man snyder lidt med pengene her. Og så få tjekket af, hvordan man gør ting. Og så kan man jo gå tilbage til sit, hvad skal man kalde det, første spil, hvor man starter fra bunden af, eller hvor man, og så kan man gøre det rigtigt der, i stedet for man skal dumme sig. Og så lige pludselig faktisk er så fastlåst i spillet, at det bliver lidt trælst. Så derfor gør jeg sådan her. Vi kan faktisk også gå ind og kigge, hvor meget vi har. Inden vi begynder nu på noget, det gør vi lige. Jeg kører lige hen til gylden, og så går vi lige og kigger, hvor meget mælk vi har, og hvor meget gylde vi har. Fordi det står faktisk ikke. Jeg kan ikke engang før, når du kom forbi her, så kunne du se, hvor meget du havde. Eller kunne du i 17, men det kan du altså ikke mere. Det var inde i Animal Pens. Der. Så kan vi se. Next Animal, 48 timer. Manure. 3000. Slurry. 2.600, mælk 2.500. Vi kan egentlig godt prøve, det kan godt være, at køren lige brokker sig, men vi kan lige prøve at køre 2 døgn, for bare så væk på den måde. Vi gjorde det, vi skal lige fylde den her først. Så kan vi faktisk godt prøve at, nu kører jeg lige den her væk. Så kan vi godt prøve at se, om vi får en ko mere. Vi ser, jeg har 16, så prøver vi lige at køre. 48 timer, klokken var 6. Så ser vi lige, om vi får en mere. Nu er vi et halvt. Og næsten et helt døgn. Jeg mener faktisk også, den skriver det op, men det når vi nok ikke kan se nu. Så er vi næsten der. Et halvt døgn tilbage. Og når klokken den bliver 6:30, så er der en ny kofødsel. Eller hvad man nu kalder det. 17 styks. Og så kan I se cleanness og tog og foder og det der, det er faldet væsentligt. Produktiviteten ligger på 90. Så nu skal vi have gjort ren. Vi skal lige have noget lys i hvert fald, så vi kører lige til klokken 6 om morgenen. Vi gider ikke gøre ren, når det er mørkt. Det kan man så blive nødt til, men det er også derfor, der er lys på traktoren. Jo. Men vi kan slippe, så vi gør sådan her. Og alle de der gylde og møg der, det er selvfølgelig bare at køre hen til de steder, hvor I kan se inden herinde, at det kan sælges. Der her og her. Og mælken var der også, den glemte jeg at vise, den er der. Den kan også godt, når den er helt lille, godt se lidt skør ud. Men skidt med det. Den kan sælges, og det er cirka, ja, 1000 for hver 1000, så det er faktisk 1 til 1 næsten. Men vi skulle have gjort ren, og der skal vi have ham foran. Det er her, så kan I se, at der ligger noget uden for båsen. Og det er lige præcis det, de der køer, det er de sviner. Så det skal vi have gjort noget ved. Og lige her vinklen på den skov her, rigtigt. Ellers så sker der ikke så meget. Se, så samler vi det op, og vi fjerner lige den her. Væk med dig. Det er ikke en farlig masse traktor, det behøves man selvfølgelig ikke at have. Man kan godt nøjes med ja, faktisk næsten med en jo ikke, men så skal man bare skifte rundt på sit udstyr, og det gør en rigtig gårdejer nok også. Se, saps, og det kan vi bare, det er så rent silage det her åbenbart. Det kan vi bare have lige her, indtil dem.
ned i, ind med det igen. Se, så kan vi lige hoppe ind her og kigge. Hej ko. Det er jo lige, ja det ligner jo, jeg mener det er jeres I kører, men nu må der godt være nogen der slagter mig, hvis det er forkert, det ved jeg ikke. Vi kigger lige herind, hvordan det ser ud hen ved køerne. Se, cleanness 100%. Men vi har ikke mere foder. Så derfor så falder produktionen selvfølgelig også. Og nu kan I se, at vi har 11.000 i manure, og slurry det er 5.000, og mælk det er 7.500. Så vi finder lige min mælkevogn. Og så viser jeg også lige, hvordan I tapper det i vognen. Hvordan I kører hen og sælger det, det tror jeg godt, I selv ved. Det er fuldstændig ligesom, når I køber, eller så hedder det, skal sælge jeres korn og sådan noget, og det har I garanteret prøvet. Det er nok. Så, nu skal vi have vand. Så, start filling. Og vi vælger mælk. Så, tæller den ind. Jeg vil lige stoppe tiden. Vi kan da godt lige prøve at køre hen og sælge. Sådan, og så skal vi se der. Og der giver det mest. Så den tagger vi lige. Og så går vi ud. Det er da vist noget af en trafikprop, det her. Vi fjerner lige den her traktor. Så bliver maskinerne også vasket, det er smart. Ud igen. Hen i traktoren. Og så tager vi lige kortet frem, og skal lige se, hvordan vi skal hen. Nå, vi skal ned i bunden nu. Så vi kører lige en tur. Vi skal ned til shoppen, så vi skal til venstre. Sådan. Sikke dejligt vejr. Vi kan se den grønne der, det er der hvor vi skal hen. Oppe i toppen af skærmen. Det tager lige lidt tid, men så skulle vi gerne få omkring 7.500. Så alt i alt, så jeg ved ikke, om det er en god forretning med køerne, men prøv det, og så se, hvad jeg synes. De passer jo sådan set sig selv, og selvfølgelig, hvis du lige snart du begynder at spole med tiden, så går det altså lidt stærkt. Så skal man virkelig være vågen, fordi foder, det skal de altså have meget af. Men det meste af foder, det man behøver sikkert købe ret meget foder. Græs og dæk, det er jo ganske gratis, og halm, det får man jo lige så snart, man høster sin mark. Og silage, det er jo egentlig også bare, at du kan nøjes med dit græs. Og så bare wrap det. Det koster lidt, men det er ikke ret meget. Så fodret og vandet, det er gratis. Og så kører det. Så det er egentlig ikke, fordi det koster ret meget at tjene de her penge. Og gylden og manuren, og der anden tjener man da rimelig gode penge på, synes jeg i hvert fald. Mælken, det er lige knap så meget, synes jeg. Men nu havde jeg har 16 køer i den her, så det er jo ikke vildt mange, men når jeg nu har 200, så sker der altså ting og sager. Så vi læser det her af, og ser hvad vi får for det. Det er ikke fordi det går særlig stærkt, men sådan er det jo. Så er vi lige over halvvejs. Men vi ser lige, hvordan den giver. Men husk nu at like, subscribe, kom med en kommentar, ris og ros, hvad I synes. Og hvis der er noget andet video, I gerne vil have lavet, eller se, hvad jeg laver, så sig endelig til. Skriv det bare. Og I kan se, at det gør 7.000 for det mælk der. Det var alt for den her gang. Hej hej.